تعات انديتلان Det står med brede bøge nær salten Østerstrand. Nær salten Østerstrand. Det bugter sig i Bakkedal. Det hedder Gamle Danmark. Og det er Frejas sal. Og det er Frejas sal. Landets kommende statsminister. Det er noget, der tyder på. Vi har som nation oplevet terrorisme, fordi vi har lavet de forkerte mennesker bo i vores land. Det stopper nu. Skal bestå.